sidder med sit store sådan. Jeg snakker med dig. Jeg snakker med dig. Og det lugter helt lavt. Det er det med kraven på penishovedet, det er jo det, fortalt om. Ja. Altså, jeg står og filmer en video her. Ja, skidt være med. Ja, nu skal jeg gerne ned. Så. Ja, kom til mor. Kom. Ja, det var godt, Eddie. Jeg skulle tro, du var vokset op på landet, dreng. Var det sjovt, Eddie? Mor, Ja. jeg gør op. Ja, men jeg filmer lige Agnes. Lige kig på Agnes. Lige om 2 sekunder må du kigge på Agnes. Må kigge du, mor. Ja, lige om 2 sekunder. Han er så bange for, at han går hen og bliver lille, fordi han ikke får noget at spise. Hvad bliver det, mor? Maxi Pony Ride. Wow.